Har du problemer med at gå og stå? Eller problemer med balancen? Eller problemer med armen? Det kan vi i mange tilfælde gøre noget ved. Når du kommer på Randers Neuroklinik første gang, starter vi stille og roligt med en snak med dig eller dine pårørende. For at snakke om dine problemstillinger og dine mål med genoptræningen. Hvad vil du gerne kunne, som du har problemer med nu? Derefter bliver du grundigt undersøgt. Vi forklarer dig, hvordan dit nuværende funktionsniveau er. Det udmønter sig i en genoptræningsplan, som i langt de fleste tilfælde kan hjælpe dig til en højere fysisk formåen. Alt efter dine problemer forestås genoptræning af enten jeg, ergoterapeut Allan Pedersen, eller os begge to. Genoptræning er individuel, så vi får så koncentreret og fokuseret en genoptræning som muligt. Vi kan bruge mange forskellige neuropædagogiske genoptræningsmetoder, redskaber og maskiner. Din krop og funktioner kommer konstant på prøve. Da vi ofte oplever fremgang i dine funktioner fra uge til uge, laver vi forskellige tests med jævne mellemrum for at se din fremgang. Randers Neuroklinik hjælper mennesker med udfordringer.